har fundet den her, de her par fisk frem, som vi skal have røntgenfotograferet med vores nye røntgenapparat. Det er et par hestemakraller fra Nicaragua, som en japansk forsker har bedt om at få et røntgenbillede af. Det er så heldigt, at vores nye røntgenapparat, det er virkelig plug and play. Man åbner for en kasse, kommer fisken ind, trykker eller skriver patientens navn, patienten, det er så en fisk i det her tilfælde, og trykker på et par knapper, og så har man resultatet et minut efter. Og det er jo virkelig dejligt nogle gange i forskning, at man kan få sine resultater hurtigt og effektivt. Som man kan se her bag mig, så er det en meget stor samling af det, der hedder typer, som er som sagt de individer, som har dannet grundlag for beskrivelser af arter, af nye arter af fisk gennem tiderne. Og det går helt tilbage til 1700-tallet. Og der har vi også rigtig mange fisk fra blandt andet Dana-ekspeditionerne. For eksempel har jeg lige her til højre for mig en meget spændende slugål. I kan se, den er ordentligt købet opkaldt efter selveste Johannes Schmidt, Sargofarerhøns Schmidti, som er indsamlet under Dana-ekspeditionen fra 1928-30. Og altså er blevet beskrevet som en ny art af en forsker i 1934. Og der er altså op mod omkring 1500 af de her typer på vores museum, og det placeres som et af de store museer globalt. Og man kan sige, at den service, vi giver med netop at sende røntgenbilleder ud, er utrolig vigtig. Så den servicerer ligesom hele det internationale marked af fiskeforskere, og i virkeligheden også andre, især vertebratforskere. Det kan også være pattedyrforskere, fugleforskere osv. osv., som har brug for at kunne kigge ind i dyrene. Og der er et røntgenapparat bare fuldstændig essentielt, helt uundværligt stykke apparatur.